sad og skulle designe den allerførste kollektion, der gjorde vi os ikke specielt tanke om, hvem vores slutforbruger var. Og i rigtig, rigtig mange år, der havde vi jo os selv som målgruppe, der tænkte vi bare på, hvad kunne jeg selv godt lide at gå i? Hvad kunne jeg selv godt tænke mig? Og det skal man også stadigvæk gøre, fordi det er jo et meget personligt produkt, det her. Det er jo Karen og mig, som skinner igennem i alt det her tøj her. Altså det du ser, det er personerne, det er hjerteblod, det kommer fra hjertet af. Så vi var meget sådan, det skal være noget, vi selv kan lide at gå i.